aften. God aften. Det radikale Venstre ønsker folketingsvalg nu. Efter et hovedbestyrelsesmøde på Christiansborg i dag, siger folketingsgruppens Karl Skytte, at udskrivning af et valg vil være den klogeste løsning på den politiske situation. Vi har en regering, som under tiden betragter sit støtteparti som et oppositionsparti, og vi... God aften. Skibsreder Asger Lindinger har i dag midlertidigt standset betalingerne i... God aften, TV-avisen fredag den 22. januar. Statsminister Poul Schlüter erkendte i dag, at der har været meget splid i regeringen, men nu der... God aften igen. Her er så TV-avisen med 10 minutter. Geo Møller. $75.000 telefonabonnenter. God aften, det er TV-avisen. Færgen Djursland sejlede i dag sin sidste tur mellem Hundested og Grenaa. 125 mister jobbet. Eftersøgningen i Københavns Havn efter resterne af det kvindelige, der blev fundet i går, fortsætter. Myrderierne i Rwanda er ikke ophørt, og FN vil ikke stoppe dem. God aften, så er der TV-avis. Først det hjemlige stof. 125 ansatte på Hundested Grenaa-ruten blev... Togkatastrofe i Nordtyskland. Omkring 100 dræbte og over 300 sårede, da Tysklands hurtigste tog torpederede en bro. Den sidste Olsen-bande-film. God aften, her onsdagens første TV-avis. Vi begynder i Tyskland, som i dag blev ramt af efterkrigstidens største togkatastrofe. Et af Tysklands hurtigste tog kørte i formiddag. Orkanen er nu nået over Storebælt med kurs mod Bornholm. Vindstød på op mod 200 km i timen river tage af huse, vælter træer og elmaster og forårsager mange trafikuheld. Alle broer er lukket, de fleste færger og flyruter ligger også stille. Og politiet i Sønderjylland, på Fyn, Lolland Falster og Sjælland advarer folk mod at gå udenfor. Lander en amerikansk rumsonde på Mars. Den skal finde ud af, om der er vand på vores røde nabo. Her er TV-avisen på en stormfuld fredag. God aften. Et af de steder, der er hårdest ramt af orkanen, det er Lolland Falster, og i Rødbyhavn på Lolland, der forsøger vores CDV med i en borgerlig regering med Venstre, men ikke uden krav. Så er det slut for Uffe. Han og 27 andre MF'ere er ved at pakke deres kontor. Der er konkurrence om at korrekse vores dansk. Hele 3 retskrivningsordbøger på vej. Danmark er et slaraffenland for pædofile. Det siger en far, hvis 3-årige søn i flere år blev misbrugt af en mandlig pædagog. Mød ham i 19 direkte. God aften, her er TV-avisen i nye klæder. Fra i dag sender vi nemlig
Ny kritik af statsministeren i sagen om tegningerne af profeten Muhammed. Danske ambassadører mener, at sagen er håndteret forkert. Godmorgen, klokken den er 8:15. Velkommen til et kvarter med sidste nyt fra TV-avisen. TV-avisen med Lilian Frausing Gerulf. Sosu-assistenter indgik i dag. Forskellige danske krigs... Den er vi klar med nu, og den vil vært Kim Bildsøe Lassen nu stå for. Statsminister Helle Thorning. Sådan så der altså ud her til aften i vores koncert. God aften.